till I saw the sun. Don't know why I didn't come. Jeg hedder Mette Mågaard. Jeg er uddannet sanger. Jeg er en af sanglærerne fra musikundervisning.dk. Jeg er underviser i Aarhus og er uddannet rytmisk sanger. Som ny elev hos mig, så vil jeg jo altid tage udgangspunkt i den enkelte elev. Elever er meget forskellige, og mennesker er forskellige, og stemmer er forskellige. Den første gang, der laver jeg altid en hel masse stemmetræning, for simpelthen at få stemmen hørt og få rørt, og få hørt, hvor højt og hvor lavt, og noget volume, kraft og noget forskelligt. Ud fra det, så vil jeg selvfølgelig finde et nummer sammen med eleven, som har den rigtige genre og den rigtige stil, men også den rigtige, hvad skal man sige, relation i forhold til, hvad for en stemme jeg har med at gøre. Der er mange grænser, der skal overskrides, og det er der på alle niveauer. Og det er meget vigtigt for eleverne at finde ud af, at det har vi alle sammen at slås med. Så jeg gør meget ud af, at det skal være trygt og godt, så man ligesom kan få lov til at folde sig ud. Det skal være rart at gå til sang, og man må gerne fejle. Driving